Nå, halløj. Nu skal jeg lige til at fodre, eller give min Flow Hive. Den indvinder i sådan en styropor-kasse. Sætter jeg en år i hver år. Men det er jo nok ikke mest det, jeg lige vil berette. Det var faktisk fordi, at jeg har slynget lyngehonning, og jeg har smeltet tavler af. Og jeg plejer simpelthen at skal holde vinduer og døre lukket. Helt vildt. Og jeg har ikke haft noget røveri. Det er faktisk, det har jeg godt nok undret mig mega over. Fordi når jeg plejer at slynge lyngehonning, så plejer de at være i vinduer og døre, og jeg skal sørge for, at døren er lukket. Og når jeg smelter tavler af, så stiger det interessen voldsomt. Så var jeg i by i aftes, og så fandt jeg faktisk ud af, hvorfor. Og det er egentlig trist, men det er fordi, vi har en nabo, der har vinmarker, og de kan ikke være for hvepse. De har tømmer deres hvepsefælder jævnligt, og de fortæller i går, at de har tømt flere spandefulde hvepse. Men er det stens bier? Det er jeg da faktisk voldsomt i tvivl om. Der går i deres vindruer. Nu er de så ved at have dem plukket, så nu får det jo ind. Men det er ikke sådan, fordi jeg kan mærke det i kasserne og sådan. Jeg har måske lidt, hvor den her, der har de siddet oppe ad siden og fyldt hele foran. Og det er ligesom det, de i hvert fald stukket lidt af sidste gang jeg fodrede dem for 3 uger siden. Om det er det, det skal heller ikke være nogen decideret klagesang, men jeg har i hvert fald undret mig over, hvor filan de der bier, de var henne i år. Men de har nok været nede ved naboen i vinruerne. Så sådan er livet fuld af filurligheder. Så det er jo bare det, jeg ville. Hej.